Celebration 8'eren, det er en festmaskine, som vi bruger til fejring, når vi virkelig har præsteret. Torskytte med der nummer 9, Ole Bjørn Moser. Min inspiration, den kommer fra sportens verden og fra min far i virkeligheden. Han var professionel fodboldspiller i Tyskland i mange år og på det danske landshold. Og det handler om at udvikle den enkelte, sammensætte et stærkt team og så skabe motivation og passion. Og det er min drøm, det er at skabe et team, som er passioneret og motiveret og vil gøre en forskel. Min succes som leder, den måler jo rigtig meget på, om medarbejderne faktisk udvikler sig. Om de får opfyldt deres ambitioner og drømme i COWI. Så er der fest. Vi vandt ESV4. Det er nogen godt gået time. Det er en god dag for mig, når medarbejderne kan kigge tilbage på en dag, hvor de har udviklet sig og hvor de har haft det sjovt.